Ej. Der er noget, jeg synes er fucking sexy. Nej, kom med. Jeg blev slået ned af en NPC, bro. Hvad fuck sker der? Jamen, vi er godt i gang med at skaffe to nye. Nej. Ikke autist, mand! Ej, hvor er du handicappet! Hallo, mand, jeg skal med! Jeg skal med! Jeg skal med! Jeg går lige herom bagved. Hurtigt, så sætter han sig selv på. Jeg går lige herom bagved. Nej! Hvor er du træt! Jeg er der! Jeg er der! Fuck dig! Fuck dig! Fuck! Oj! Og hvad fanden? What fuck? Lad nu være. Kan du lade være med at køre foran mig? Lad nu være og parker din bil til mig. Thomas. Ja, men nu... Hvad sker der? Hør nu. Så kør, mand! Kør nu, Tryk på den speeder. Så spiller den en bund, mand. Hold nu i bunden for helvede. Hvad der sker? Der kommer Jules. Hjulene på bussen drejer rundt. Rundt. Hjulene på bussen drejer rundt. Gennem hele byen. Jeg kender godt, man skulle lige linket til ham. Linked op in og fedt og... Linked up. Jeg vil varetæge fængslet. Hallo! Hallo, jeg skal bestrifte, mand! Jeg skal bestrifte! Ja! Jeg skal bestrifte! Jeg skal bestrifte! Nej, du har lavet kraften op, altså. Og lastbilen er der. Der er en tank! Nej, der er en tank, mand. Ja, hvor? Hvorfor? Det er fint. Vi kører. Dørene i bussen siger åbne og lukke. Dørene i bussen siger åbne og lukke. Gennem hele byen. Dørene i bussen siger Han påkører mig, jeg flyver ud af bjerget. Fuck! Kør ham ned. Okay, ikke få et billede, du ikke? Ej, fuck. Hvad sker der? Okay.